Slår sig ind på Kessler. Og se hvor lavt Froch parader hænger. Første indstilling til Froch. Froch ryster på hovedet. Det bider ikke, siger han, men hun dog ikke. Flot start på denne VM-kamp. Højt tempo. God kombination igen for Mikkel Kessler, men alt for lave parader, synes jeg. En VM-kamp på et meget, meget højt niveau på det her tidlige stade. Utrolig serie af Mikkel igen. Mikkels omgang. Følg op med højre hånd, Mikkel. Følg op med den. Der er åbent hus. Frem med venstre, og så følger du op med den højre, Mikkel. Messecenter Herning koger. Mikkel Kessler lyder det tak for 10.500 tilskuere. Mikkel låser coach. God kombination igen for Mikkel Kessler. Slutter omgangen bedst. Froch startede bedst. Mikkel sluttede bedst. Så overskud til at komme tilbage, Mikkel, hele tiden. Og så arbejder uden parader. God udvidelse, Mikkel Kessler. Godt fanget af venstrejabbet her. Som en stor autoritet, Mikkel Kessler. Hurtigt bevægelig. Har ikke ladet sig mærke for alvor de gange, han er blevet ramt. Der er altså plads til den direkte højre, hvis jeg vil på den ind. Froch flere gange. Ja, det er Froch, der vender ryggen til. Hold ham derinde, Mikkel. Skadet ved øjnene. Han er bagud på ringen. Hvis kampen bliver stoppet nu på grund af skade, så vinder Mikkel. Fantastisk spiller langt Mikkel Kessler. Fuldstændig skruet af selvtillid. Han er tilbage. Kan han holde? Stor omgang til Mikkel Kessler. Ny omgang til Mikkel Kessler. 7 omgange har han vundet.
Mikkel op. Fantastisk kombination. Slutten af med en flot venstre. Det er altså en mega VM-kamp. Noget af det mest intense, jeg har set i årevis snart. Jeg har sagt det mange gange, Mikkel har granitkæben. De gange, hvor Gråtøjer har været rent ind og trække Mikkel. Der har Mikkel ikke så meget som blinkede nøgle. Kun en gang var han nede. Det var da han gled. Det slåede og slid. Pas nu på, Mikkel. Fox har kun én ting at gå efter nu, det er knockout. Og så bliver han fældet den 14 sekunder tilbage af Karl Gråtøjer. Godt, Mikkel. Tilbage i sidste omgang. Mikkel bliver ramt af venstre. Det gør han ikke noget til sydladende. Ej, de er fuldstændig uden af det begge to. Prøv at se Mikkel her. Og samtlige 10.500 tilskuere i Læsecenter Herning i halv 1. Mikkel bliver ramt og presser. Alle står op og råber Kessler. Og Mikkel tager udveksling. 1 minut og 20 sekunder tilbage. Blodet siler ned fra Mikkel Kesslers flækkede venstre øjenbryn. Mikkel er ligeglad. Pas nu op med højre mand. Lad være med det der. Pas på dig selv, Mikkel. Mikkel, pas på dig selv.